Mit navn er Martin Ellekilde, og jeg er stifter og medejer. Og jeg har selv været meget plaget af ordblindhed, så jeg har fundet min plads, hvor jeg er beslutningstager om, hvordan og hvorledes jeg godt kunne tænke mig at have de nye medarbejdere, eller mine medarbejdere, til at lave de her sådan, e-lærings- eller kurser, som vi har været igennem alle sammen, for at blive læse-skrivevenlig virksomhed. Så det har betydet meget for mig at kunne sætte det i gang. Jeg hedder Peter, og jeg er arborist-elev her hos Duborren. Klatrer i træer og har det sjovt. Jeg hedder Rasmus, og jeg er uddannet skovbrugsmaskinfører og kører Malva her hos Duborren. Jeg kan godt have svært ved at læse og skrive i mit arbejde, fordi at jeg er overblind, og så har jeg svært ved at udfylde nogle papirer, så det er rart, at man kan tage et billede med mobilen og så få det læst op den vej igennem. Altså, jeg synes, e-læringsforløbet har været rigtig godt. Det har været nemt at gå til, og jeg synes, instruktionerne har været klare og fine, og nogle gode øvelser indimellem. Så det hele ikke kun er teori, men det også er praktisk indblandet. Nemt at forstå og nemt tilgængeligt, både på computer og på telefon. Og så var jeg god til at forklare det ned i mindste detalje med boksene, der var, altså tallene. Så kunne man klikke på dem, og så var der en fin forklaring med at få det læst op og en lille video til. Det var rigtig rart. Og ingen tvivl om, at selv de mennesker, som ikke har læse-skrive, altså vanskeligheder, de har også god glæde af det. Altså, og jeg vil sige, alle burde have tilbydes det her. Det er så intuitivt, så jeg tænker, at alle kan deltage, og det er nemt at gå til, og det giver god mening med e-læring, netop fordi man kan genbesøge det. For mit eget vedkommende vil jeg helt sikkert genbesøge det tit og ofte. Det var faktisk ret godt at gå igennem den her træning, så jeg kan gå i gang med det. Fordi jeg har det bare lidt svært med at starte nye ting, tror jeg. Så det var en lille push. Vi sætter en ære i, at folk skal møde ind her og være trygge, og ikke være bange for at komme i situationer, hvor de ikke kan læse eller skrive et eller andet. Så det er jo en teknologi, som er kommet for at blive, så kan de koncentrere sig om det, de er ansat til at lave. Vi kan helt klart godt anbefale andre at tage e-læringskurset, fordi at det er rigtig godt, at man kan sidde med det selv og tage det stille og roligt, og man kan gå igennem videoerne adskillige gange og starte forfra i det, hvis det er noget, man har misset, eller der lige er noget, man sidder og bøvler med.